Vi står herude ved motionsklubben, og I har et velgørenhedsarrangement i dag. Kan du fortælle os lidt om, hvad det går ud på? Det kan jeg. Det er sådan et 24-timers løb, vi har arrangeret for anden år her. Der kort og godt går ud på, at vi holder klubbens medlemmer i gang i 24 timer på en afmærket rute, sådan at der bliver løbet så mange kilometer som muligt i den periode. Så har I nogle fået lokale sponsorer til at bidrage per kilometer? Det har vi. Middelfart Sparkasse giver et bidrag på 10 kroner per kilometer, vi løber. Dog med et maksimum på 10.000. Og så har vi to faste bidragsydere i år i form af Danbunkering og Det Rullende Værksted, som hver især har givet 2.500 kroner til det gode formål, vi løber ind til. Kan du fortælle lidt? Lad mig fortælle, at I løber ikke hver især, men man løber som en hel klub, men holder sig i gang i løbet af de der 24 timer. Ja, altså ideen til løbet kom egentlig i forbindelse med Le Mans-løbet for nogle år siden, hvor vi sad og snakkede om, at det kunne da egentlig være sjovt at lave noget lignende på løbebasis. Og blev så enige om, at klubben var lige lille nok til, at man kunne lave konkurrerende hold mod hinanden. Og så lavede vi det så om til, at vi holdt klubben i gang i 24 timer. Så når vi nu starter her, så ryger der en flok afsted, og så kan man jo så løbe de omgange, man synes, og så tage en pause her i vores lille lejr, og så løbe nogle ture senere på dagen, når man har lyst til det. Det må også give medlemmerne mulighed for socialt samvær. Det gør det. Det er normalt ikke det store problem i klubben, men det her det bliver på en lidt anden måde, fordi der er det jo 24 timer i streg, man i hvert fald har mulighed for at være sammen. De har jo kommet og gået, som de har lyst til i løbet af døgnet. Det er jo en stor del af det i hvert fald, at man kan hygge sig med hinanden også. Kan du fortælle lidt om, hvis man nu skulle have lyst til at komme ind i motionsklubben, hvordan skal man møde op på bestemte dage og sådan noget? Altså, vi har tre træningsdage om ugen, der foregår fra Vester Skole om mandagen kl. 18, om torsdagen kl. 19 og lørdag kl. 13. Og der er man selvfølgelig velkommen til at møde op og deltage. Og jeg vil sige, uanset næsten hvor godt eller dårligt man løber, så er der altid nogen, der at man kan følges med. Jo, men I skal held og lykke med projektet i dag i hvert fald. Tak skal du have. Er I klar? Er I klar, Pia? Er I klar? Ja! Er I afsted? Nå! Så er vi færdige for i år. I har igen løbet 24 timer. Eller i hvert fald holdt klubben i 24 timer i regn og en lille smule vand i ny og næ. Og alligevel er det faktisk lykkedes at løbe ca. 275 omgange af godt 5,5 km. Og det giver så et eller andet sted imellem 15 og 1600 km. Det er eddermame godt gået, når man tænker på de forhold, vi har haft i år. Tak for det. Af de her godt 1.500 km, der er de 93 løbet gået af en. Og derudover er der flere, der har sat personlige rekorder med det antal omgange, de har præsteret i år. Udover at vi har løbet, så har vi også samlet tøj ind til Gambia, som vi afleverer via SOS Gambia, så de får glæde af det dernede. Alle de her kilometer har vi jo løbet for et godt formål, der i år igen var julemærkehjemmene, som er repræsenteret ved Ulla Funder. Og Claus fra Middelfart Sparkasse vil lige sige et par ord, inden han overrækker tjekken. Ja. Værsgo. Tak. Først vil jeg gerne sige, at I skal vide, at det er imponerende flot, det I laver. I skal vide, at i går, da jeg skulle spille fodbold, der var jeg sammen med nogle andre gamle mænd, som heller ikke kan løbe så meget mere. Så da vi var færdige med at spille, og vi sad ind i omklædningsrummet, så er der faktisk nogen, der spørger, hvad er det egentlig, de laver derude? Så siger de løber 24 timer i træk på skift, og der er nogen på ruten hele tiden. Det er godt nok flot, at de vil det. Altså. Og der sidder nogen derinde, som jo tænker lidt over, hvorfor er det, I gør det?
Og jeg tænker bare, at det gør I jo, fordi I har lyst til at for det første træne og være sammen. Og når man kommer her, kan man jo mærke, at I er enormt gode til at passe på hinanden og hjælpe hinanden og være der. Humøret og glæden ved at gøre noget, det udstråler jo det hele. Og så synes jeg, det er sin sag at skulle løbe med de byer, I fik i går blandt andet. En af dem er Havl, altså hvor jeg bare tænker, ja, hvor sjovt er det at komme derud. Og så blive jernet ned og så vide, og nu er der kun 18 timer igen. Det må alligevel være sin sag, at I kan hjælpe hinanden igennem den. Så kan jeg godt se, at der er nogen, der ser, lidt træt ud. Men det gør jo ikke noget at blive træt, når man ved, hvorfor man er træt. Så det er jo super. Jeg håber alle sammen, at benene de bliver klar til mandag tirsdag igen. Hvor I vel skal ud og løbe igen, fordi det er noget, jeg synes, der er sjovt. Og det er jo så imponerende. Sparekassen vil gerne være med, og det har vi været nogle år. Og det vil vi selvfølgelig, fordi at vi giver tilbage til det samfund, som vi er en del af. Og der er så nogen som jer, der med ildsjæl og ildhu gør en indsats for at hjælpe andre. Det kan vi godt lide, og det bakker vi gerne op. Og så skal I vide, at det vi siger, det er det, vi gør. Og derfor så vil vi gerne hjælpe med også at give en erkendelighed. Så derfor så skal jeg overrække checken til Ulla. Hun er her på julemærkehjemmet. Og der vil jeg da gerne sige, julemærkehjemmet, det er der rigtig mange unge mennesker, der får gavn af. Og nu er jeg lige inde på jeres hjemmeside, bare for at læse lidt om det. Hvordan de kan komme på ture, de kan komme ned og være på ophold, lære noget om kost og alt, motion og alt det. Og det er i hvert fald godt sted at komme. Så tillykke med den her, Ulla. Rigtig mange tak, fordi at I har valgt at donere penge til julemærkehjemmene. I er med til at gøre en stor forskel. Også tak til Sparekassen. I er jo med til, at julemærkehjemmene kan holde åben 50 uger om året, og at 750 børn i Danmark kan få et ophold på et julemærkehjem. Og det er jo rigtig, rigtig godt. Børn, som har forskellige problemer, mobning i skolen eller sociale problemer, som får et pusterum. Og de har haft mistet selvværd og selvtillid, og de kommer fra julemærkehjem med store selvtillid og store selvværdi og får nogle redskaber til at kan takle de problemer, som de selvfølgelig vil møde, når de kommer hjem igen. Så en stor tak til jer, fordi I har doneret penge til julemærkehjemmene. Tak.